Har I hørt, at vi ikke må lave nomineringer i år? Nej, hvad? Altså, hvad fuck gør vi så? Jeg har en idé! Vi træder ind på skolen, siger til Rikke, vi vil bestemme at give mig 12, så jeg smuttet det detalje. Vi vader ud af Netto med en pose, der er proppet, det er ikke prisen, der er vigtigt, det er detaljen. Idræt ind i form, jeg finesser ned i gulvet. Slikker røven af på Kasper, det er detaljen. Holder hvad vi lover, så vores lærer stoler på os. Ale og Mie spørger, om det giver fatning. Giver det fatning, giver det fatning. Vi havde 8. årgang, de sælger sikkert vores sang. De prøver at være bad, ja, men de gav os bad, ja. Se vores liv, det er en fest, ja. 9. klasse, vi er de bedste, ja. Dengang var der ikke nogen, der kunne regne ud i Einstein. Baby, yeah, yeah. Hvad fuck? Vi er fanget på en skole, men kun få, hvad der kan bruges. Det er detaljen, det er Vi render ned på pladsen, smider alle børn i baljen, det er detaljen. Cirklen, den er tæt, vi kender bagsiden af medaljen. Vi har knoklet 10 år, se på tallene, det er detaljen. Træder ind i klassen, Trobus Fugtus lige smasken, står på vægge og på tavler, det er detaljen. Vader ind på stikken med en pizza slice i hånden, det er ikke prisen, der er vigtigt, det er ærgen. Fester hårdt i solen, mens jeg trækker op i kjolen og får tisset lidt på skolen, det er detaljen. Klasse mix i 6. 7. og igen i 9. Vi har stadig sammenholdet, det er detaljen. Hvad så med Marie? Hvad så Annette? Nu når du kun har 1 dag tilbage, hvad vil du så gøre? Jeg tror, jeg vil hoppe ind i tukken og sige fang mig. Tank uden at betale, de kan rende mig. Sidste puff over i halve, yeah. Ramme fitten og tage ned ad træen. Sidder og spiller slåb gennem hele lektionen, og Stine spørger om svaret. Spejling! Jeg vil leve livet med ferie, jo vi 9. klasse. Excel, GeoGebra, gider ikke komme tilbage. Og I små 8. snopper, ja, vi er ikke ude nu, I skal slappe af. I skal slappe af. Se os lige ramme toppen, jo, I skal slappe af. I skal slappe af. Så vi kun har 1 dag tilbage, jo, I skal slappe af. I skal slappe af. For slap blev stabil, og vores stand på det se. Se hvad vi kunne blive. Vores snit var ikke undertal, se hvad vi kunne blive. 7. troede de var i top, men det kunne os. Vi tog kontrollen, for vi hovedrollen. Men jeg 8. klasse kom jo derop med attitude, vipper og jeres push-up. Rikke sagde, Philip, det er jo chat. Og Stine siger, vores svar ligner hinandens på en prik. Stine tror, hendes emo-face var det shit. Men Mia er stylish, kom nu lidt. Men Stine, vi elsker dig sgu stadig. Men cosinus og sinus fik jeg aldrig rigtig fat i. Fanger som 10 år uden hår. For vi har haft ret for Anders, I kan se hvordan det går. vi er 9. klasse. Har du noget respekt? Se lige på os, ja vi ved, vi er perfekt. Vi siger farvel til Rikke Sundløjs og Ryster. Philip, der forsøger at være en mand, går ikke altid godt. Lærer har hadet os, fordi vi lavede kaos. Det er Rikke, vi forelskede i. Market forstod os, men hun forlod os. Spurgte Rikke om hendes børnebørn. Han er ligeglad, pigerne er ligeglad. Victor han er stadig 61. Og Yoda er cool nok, men så snart han bliver fuld nok, holder han aldrig kæft. Vi besår med 0-2. Simon pjekkede næsten hele året. Stine skal tage den med ro. Men det er okay, så slap da af, vi nåede pensum, så alt er godt. Piger vil have en far. Men det er jo klart. Men det er Kvalses brød forelsket i. Og fundet os i at lave lektier, når det galt. Stine skrev ud på Aula. Og nu er vi ligeglade, analyser evigt had. Og Rikke pak de der noveller væk. Så nu rejser vi os op og siger farvel og tager et shot. Og så skal vi fest.